Det er transportfirmaet, ikke? Det er rigtigt, jo. Er det noget, du kan hjælpe mig med? Jeg skal flytte nogle varer. Ja, hvornår? Nu? Ja, måske i morgen. Jeg kan da prøve, hvad er det for noget? Hvorfra og hvor til, og hvad tid, og... Det er lidt svært for mig at forklare. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal starte med det her, men altså... Jeg ved ikke, hvad skal du have det i? Sådan noget kubikmeter eller kvadratmeter, hvordan? Ja, så hvor mange ting har du? Er det en helt købmand, eller er det... Ja, det er ikke rigtig en købmand, forstår du det? Det står alt sammen over hos en af mine venner over i Tingbjerg. Det er et værelses lejlighed, forstår du det? Ja? Fylder ikke sindssygt meget, også for det er en lille lejlighed og sådan noget. Det er sådan noget FSB, noget han har fået, det koster også sygt meget, men det er ikke særlig meget plads. Måske sådan noget 30 kvadratmeter, forstår du det? Ja? Og det er ikke særligt, det er sådan nogle småting, du sagtens kan flytte, ikke noget problem. Hvordan, sådan noget elektronik, sådan noget alle godt kan lide. Forstår du? Noget som er nemt og... Du har en masse PO, du skal af med, eller hvad? Bare snak lige ud af posen, så kan jeg bedre forstå det. Der er ikke nogen, der køber BO, forstår du det, Joe? Ja. Der er rigtig dårlig salg lige nu. Ja. Så det er okay, det er cool nok, du er ærlig, jeg er ærlig, forstår du? Vi snakker samme sprog nu, lidt ligesom. Ja, lige præcis. Ja, det er sådan noget PlayStation 3 måske. Ja, okay. Men jeg kan godt prøve at høre, om jeg kan få nogen til at køre det. Det skal bare være stille og roligt, forstår du det? Nu er det vinter stadigvæk, ikke? Inshallah, eller gudskelov, eller hvad du siger. Forstår du? Du kan stadig godt lave det og sådan noget. Der er ikke nogen, der ser noget. Det er stille og roligt. Vi kører det ind, vi kører det ud. Ja, okay. Men det eneste, jeg tjekker på, det er sådan noget. Hvad med, altså, er det ude... Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Sådan noget... Er det med grøntsager, eller... Eller, okay, vi taler lige ud af posen. Ja, lige præcis. Det er nemmere. Ja. Hvordan skal jeg sige det til dig? Skriver du ting ned, eller... Okay, fuck det. Er det uden moms, forstår du det? Kan du lave det sort? Ja, det kan vi godt finde ud af. Kan vi godt finde ud af. Jeg er bare lidt nervøs. Det er ikke sådan noget, jeg retter rundt og laver hver dag, ikke? Det er jeg sgu også ligeglad med. Jeg er sgu ligeglad med, hvad du render og laver. Det skal bare ikke være sådan, at det kan ende med at gå ud over os. Det er en deal, forstår du det? Ja, men jeg er nødt til at lige ringe rundt og høre, om der er nogen, der kan. Og så må jeg lige ringe tilbage til dig. Du er... Hvad siger du? Guttermand, ikke? Ja, lige præcis. Jeg ringer lige rundt og hører. Hvis du ringer om 10 minutter, så ved jeg det. Skal du bare bruge en mand, eller hvad? En mand og en lastbil? Vi plejer at gøre det 2. Ja, okay. 2 mand og en lastbil. Ja, men vi plejer også at være skævet. Jeg ved ikke, måske hvis I ikke ryger, så kan I gøre det en mand. Hvis vi ikke ryger, så kan vi gøre det en mand. Det gør vi. Jeg ringer til dig, Joe.